Hej sammen og velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal jeg filme et Berlin haul, fordi jeg lige har været i Berlin i min efterårsferie, og jeg har købt mega mange lækre ting, så jeg vil egentlig bare hoppe ind i videoen. Men inden jeg smuttede til Berlin, der var lige hurtigt ved Moda, og jeg tænkte, at jeg lige kunne vise jer, hvad jeg havde købt der. Det kunne jeg lige så godt, når jeg var i gang med et haul. Og der har jeg købt de her bukser, og ja, det er egentlig bare sådan nogle lidt sådan-agtige kontorbukser. Jeg synes, de er rigtig, rigtig fede, og jeg har bare længe gang have sådan nogle casual bukser som stumper. Og de stumpede ikke rigtigt ved mig, så jeg har fået dem lagt op. Min mor, hun er ret god til at lægge tøj op, så det gjorde hun lige for mig, så det var ret heldigt, men de er mega lækre og sidder godt til livet, og ja, pisse fede, og jeg var så glad for dem. Og det skal lige siges, at de her bukser, de er fra Pieces. Til de bukser, jeg lige vidste, der hørte, der er et ganske almindeligt stofbælte med, hvor man lige bælter en sløjfe om livet, men jeg er ikke så fan af det, så jeg har købt et bælte nede i Berlin, som er det her, og det er fra et mærke, der hedder Bershka, tror jeg. Jeg kendte ikke mærket, men jeg synes, de havde noget mega fedt tøj derinde, og ja, jeg tænkte egentlig bare, at det her bælte, det var ret fint, og så kostede det kun sådan 5 euro eller sådan noget, så det var ret billigt. Så det er jeg super glad for. Jeg har bare længe gerne have et brunt bælte, og det ser også bare mega fedt ud, og så til efteråret og vinteren, ja. Jeg elsker bare brune bælter, og det sætter lige prikken over i'et ved et outfit. Næste jeg købte, det er noget mega fedt, og det er virkelig noget, jeg sådan har kigget på længe, og man ikke rigtig har kunne tage mig sammen til at købe eller noget som helst, men så fandt jeg denne her lækre sag, som er en læderjakke fra Topshop. Det her er ikke en ægte læderjakke. Den kostede kun sådan omkring 500 kroner cirka. Priserne kom til at stå. Det var ikke så dyrt, og så tænkte jeg egentlig bare, at nu skulle det være, at den var så billig. Og ja, jeg synes bare, det er mega fedt med læderjakke. Det giver bare lige det der ekstra til et outfit, i stedet for bare sådan en lang jakke, som jeg altid går med. Så er det bare fedt med en læderjakke, og det ser bare så fedt ud og råt ud. Og ej, jeg elsker læderjakker, men jeg har bare aldrig ejet en, og nu tænker jeg, nu skulle det være. Det er så fedt, og så til efteråret osv. Så jeg er super, super glad for, at jeg købte den her læderjakke, og den sidder bare mega godt. Og så er det mega bonus, at den var billig osv. Så jeg er mega, mega glad for den, og den er fra Topshop. Derudover var jeg også inde i Zara, som er en af mine absolut yndlingsbutikker, og jeg fandt selvfølgelig også noget lækkert derinde, og der fandt jeg blandt andet den her hvide t-shirt, som er sådan en, det ligner sådan lidt sådan en kjole t-shirt-agtig. Jeg tror, at folk de kender dem, men jeg synes bare, den var så fin, og de her ærme. Men ja, den er bare super, super fin og enkel, og jeg har ikke sådan rigtig nogen lange hvide t-shirt, så det var ret fint, at jeg lige fik købt mig det. Og så er den bare mega sød, og ja, mega fed og style osv., så det glæder mig rigtig meget til at få den stylet. Inde i Zara, der fik jeg også købt mig et par mega fede bukser, og de ser sådan her ud. De er ikke så nemme at se her, men det er sådan nogle sorte slaskebukser, vil jeg kalde det, som går længere ud ved fødderne. Ikke trompetbukser, men det minder om trompetbukser. Og de er herre fede, og så har de den her sådan lidt sådan fold-agtig midt på benet, hvilket også bare gør det super fedt, og ja, jeg er super, super glad for dem her, og jeg glæder mig så mega meget til at få dem stylet, og de er bare så mega fede at have til efteråret, og min garderobe har virkelig haft brug for og sådan ligesom sådan et efterårs boost, så det er jeg mega, mega glad for, og jeg elsker virkelig de her bukser. Derudover har jeg også købt noget lækkert nyt makeup. Jeg har længe gået og tænkt, at jeg gerne vil have Benefits Hoola Bronzer, tror jeg den hedder, men jeg blev sådan lidt nærmere og tænkte, kommer jeg til at bruge den osv., og derudover har jeg også kigget på NYX Contour & Highlight Palette, og så tænkte jeg, at det nok var bedre at investere i en NYX palette, hvor man får flere farver for mindre penge end en Hoola Bronzer. Så det tænkte jeg, at det ville jeg gøre først, så derfor så har jeg simpelthen købt en NYX Contour & Highlight Pro palette. Hedder den, eller den hedder faktisk Highlight & Contour Pro palette. Fuck det. Men den er mega, mega fin, og jeg er så glad for, at jeg har købt den. Jeg skal selvfølgelig have eksperimenteret lidt mere med den, og finde ud af, hvilke farver, der egentlig helt præcis passer til mig og så videre, men jeg er super, super glad for den. Den er bare super, super fin, og ikke særlig dyr i forhold til, hvor mange farver man får i forhold til for eksempel Hoola Bronzer, som jeg også har kigget på. Så den er super, super glad for. Nu hvor jeg købte den her NYX Contour Palette, så købte jeg også sådan en her konturbørste, som bare er sådan en flad børste-agtig. Ligesom den, der er i Hoola Bronzer. Og ja, den er super, super glad for, og den er fra et mærke, der hedder Soeva. Jeg kender ikke mærket, men det var ikke så dyrt. Jeg tror, den kostede 100 kroner eller deromkring. Så det var fint nok, og jeg havde brug for sådan en, og jeg har ikke sådan en, så det var ret fint, at jeg også lige ville købe det. Så ja, det er jeg også super, super glad for. Derudover har NYX's Liquid Lipsticks også været mega hype på YouTube her for tiden, og derfor har jeg simpelthen valgt at investere i tre forskellige farver. Og ja, den første jeg købte, det var denne her, som er deres Soft Matte Lip Cream, og den er i farven Stockholm, og den er så fin. Den er sådan,
Den er måske lidt mere lyserød, end man sådan lige tror, den vil være. Men den er super, super fin og meget naturlig. Og ja, jeg er rigtig glad for den, og så er det mega fedt, at den går over og bliver sådan lidt mat i det. Derudover har jeg købt den her, som er deres NYX Liquid Sweet. Og der har jeg købt en mere. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Sweet Suit, et eller andet. Og den ene, den er i farven Vintage, og den anden, den er i Soft Spoken, tror jeg, den hedder. Yes. Vintage and Soft Spoken, og det er også nogle mega fine farver. Den her på i dag. Så ja, der kan I se, hvordan den ser ud. Og ja, jeg er super, super glad for de her farver, og mega fine her til efterår og vinter. Derudover har jeg også været inde i Another Stories, og det er en af mine yndlingsbutikker, og der købte jeg blandt andet den her grønne t-shirt her. Den er så lækker. Den går op i halsen, og så er den langarmet, og mega lækkert stof, og den var sat ned fra 400 kroner til 200 kroner, så det var bare mega bonus. Jeg havde nok ikke lige givet 400 kroner for sådan en t-shirt her. Der bliver jeg nok lidt for nærig. Men den er super, super lækker. Jeg er så glad for, at jeg købte den, og ja, den er virkelig, den fuldender virkelig bare sådan efterårsgarderobe, og ej, den er så fin. Jeg er virkelig, virkelig glad for den. Udover den grønne t-shirt, der har jeg også købt den her t-shirt, der som er striber, og det er virkelig, virkelig typisk mig. Men den er super, super lækker og mega fin kvalitet, og sådan ret tyk-agtig, så den er mega lækker, og ja, jeg er super, super glad for den, og den sidder også bare rigtig godt, og ja, rigtig, rigtig fin. Og så var jeg også i Urban Outfitters, og jeg er ikke sådan typen, der køber noget i Urban Outfitters aldrig, fordi det er pisse dyrt, synes jeg. Men jeg faldt simpelthen over nogle mega fede bukser. Og de ser sådan her ud. Og de er så fucking fede. Wow, jeg elsker dem! Ej, de er virkelig, virkelig, virkelig fede. Og det er bare sådan nogle blå velurbukser, og velure, det er virkelig blevet populært her på det sidste, hvis I ikke har opdaget det. Alle går næsten i veluretøj, og jeg måtte springe med på bølgen, og det er bare mega fedt, og de er mega lækre at gå i, sådan rigtig hygge, og ej, jeg er virkelig, virkelig glad for dem, og de sidder så godt, og jeg, ej, det er et af mine hidtil bedste køb, tror jeg næsten. De er så lækre, virkelig, virkelig lækre. Og på vejen hjem fra Berlin, der vil vi lige køre omkring Neumünster Outlet, som ligger tæt på Hamburg cirka. Der vil vi lige købe lidt ting og sager, og jeg ønsker mig nemlig, hvad hedder det, sådan skitøj i julegave, så det tænkte vi måske kunne købe der lidt billigere. Så det fik vi også gjort, men det kan jeg ikke vise, men det kan jeg nok vise i et julegavehaul. Men jeg fik simpelthen købt mig et par Birkenstock, og de er så fede! Wow, jeg er så glad for dem. Det er bare helt almindelige hvide med to, og jeg har dem i sort med tre. Og så tænkte jeg, at hvide kunne bare være mega fede, og så koster de kun 100 kroner. Hvad sker der? De plejer at koste sådan 500-600 kroner normalt, og det var jeg tænkte. Jeg får dem ikke så billige, så det var mega lækkert. Så havde dem lige i min størrelse, så det var også bare mega fedt. Det er bare de fedeste sko, og jeg glæder mig så meget til sommer, hvor jeg kan få dem brugt. Det er nok lidt for koldt lige nu, men jeg skal nok lige have dem gået til, fordi Birkenstock, jeg synes, det gør så ondt de første par uger at gå i dem. Jeg får så ondt i fødderne af sådan lige at gå dem til og sådan noget. Så det kan godt være lige sådan, at gå dem til her i vinteren, så jeg ligesom kan få holdt ud til at gå i dem her til sommer. Så. Men jeg glæder mig mega meget til at tage dem i brug. De er så fede, synes jeg. Men det var egentlig bare alt fra mit Berlin-haul, og jeg håber rigtig meget, at I kunne lide at se med. Og smid meget gerne en kommentar til, hvad I synes om tøjet og videoen osv. Og ja, giv meget gerne videoen like, hvis du kunne lide den. Og så ses vi bare i næste video. Hej!